Hej, jeg hedder Lea. Jeg har lige skrevet en bog med en masse DIYs. Så se med her, så vil jeg vise dig et nemt tip til hjemmet. Jeg håber, du blev inspireret, og så håber jeg, at du vil følge med på min Instagram og min blog. God fornøjelse.